Jeg ser mega cool ud med det her skjold, jo. Prøv lige at dyrke mig. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til anden episode af det her map 16 Dice. Og i første episode fik vi skaffet de tre første farver, så vi mangler stadig 13. Men vi skal finde ud af, hvor det er, vi skal hen af. Og vi fik en masse gode ting i slutningen af sidste afsnit, som jeg lige har lagt herned, for jeg tænker, at jeg ikke vil miste det. Og så vil jeg keep inventory på. Men jeg tænker, at jeg ikke vil bruge det lige nu. Med det her Nutshapple og Water Breeding Potion skal vi huske at gemme, når vi skal hen og kæmpe mod den fætter derovre. Det må vi lige se på. Jeg tænker, at vi prøver at gå lidt i den anden retning i dag. Så jeg tror, vi går ud til... Det ser rimelig nemt ud, hen ved den savanna, og så mesaen, og så ørkenen. Så jeg tænker, det er sådan lidt... Vi tager hen til varmen i dag. Det er også dejligt. Det kunne vi jo godt bruge lidt af. Jeg har stadig ikke lige været på ferie. Sådan en ordentlig sommerferie. Her i år, så jeg savner. Jeg savner varmen. Jeg kunne godt lige have brugt det nu et eller andet varmt sted. Ej, det har da også været okay vejr i Danmark. Men jeg kunne godt lige... Jeg vil ikke lyve, når jeg siger, at jeg godt lige kunne have brugt det nu. Ja, i et eller andet varmt land. Det har været super dejligt. Men lad os se, hvad der venter herhenne i den her dejlige mesa. Jeg har fået lavet nogle torches også. Jeg har ikke super mange. Jeg har 8. Så hvis der er et lille mørkt område, så kan jeg lyse op. Så der er et kæmpe mørkt område, så er det lidt uheldigt. Forhåbentlig er der også nogle flere blade, for jeg har ikke super mange her. Nu har jeg heldigvis lige nok til at komme hen, men jeg har heller ikke mange flere end det. Det burde dog være rimelig nemt at finde noget jern, så jeg kan bare lave en lille saks, og så klippe nogle træer ned, så der det går helt galt. Og så kan vi lige få landet på den her ø nogenlunde fornuftigt. Sådan der. Og vi er inde i sikkerhed. Okay, så hvad er der her? Der er det orange land, vi er kommet til her. Der er noget hardende clay, og der er en kæmpe hurtig skovl. Efficiency 10. What? Der er sadler. Og det kan være, jeg kan finde en hest. Eller et æsel, eller sådan noget. Acacia, der er noget græskar. Jeg tager bare en masse ting, som jeg aldrig får brug for. Cookies skal vi godt spise, fordi det er meget hyggeligt. Går vi lige og spiser noget af de lokale mad. Og vi tager også en sadel med, hvis der jeg finder en hest. Eller et æsel. Eller en gris. Dem skal man ikke udelukke. En lille sød, en nusød gris. En kælgris. Det vil da ikke være helt dumt. Okay, hvad er der hernede? Der er de mest onde mumier, jeg nogensinde har set i mit liv. Damn. Jeg håber, jeg får den der hat der. Hvis jeg får hatten. Jeg vil gerne være en ond mumie. Så vi lige op, så der ikke spawner mere. Der er noget guld hernede. Det er sådan en rigtig vaskeægte guldmine, jeg kom ned til. Jeg skal se, fik jeg hatten? Det gjorde jeg. Super. Hvorfor er det, jeg hele tiden siger, den lyd, hver eneste gang, jeg skal være ond? Det er bare zombie-lyden. Hvad siger mumier egentlig? Har de en lyd? Jeg ved ikke, om mumier har en lyd. Jeg kan ikke finde noget at sige den i hvert fald. Jeg tror, vi smadrer den her spawner. Jeg tænker ikke, vi får mere ud af de her mumier. Sådan, vi fik noget lidt forskellige armor, vi kan bruge til noget. Og var det en fælde, det der? Nej, det var det ikke. Det var bare en guldblok. Haps. Den tager jeg. Alle jeres skatte. Fætterforning. Tænker ikke, vi får brug for det orange uld. Tror heller ikke, vi får brug for det. Vi kan tage lidt træ. Og lidt guld er også meget godt. Og sådan et æble. Kan vi lige holde hernede og spise, hvis der vi er ved at komme med problemer. Ellers andet. Jeg tror det ikke. Vi skal bruge kaninfoden. For at se, hvad der sker, når der er angriber med den her. Det vil jeg faktisk gerne lige se. Nu prøver vi lige at smække dem her. Kan I dø med kaninfod? Der er sharpness 3 på. Ej, den er ikke voldsomt effektiv. Måske jeg kan spamme lidt mere med den, måske. Det kan godt være, jeg skal prøve det. I forhold til øksen. Nu spammer vi bare løs med den. Det kan også godt være, vi spammer for hurtigt. Altså, den fungerer nogenlunde. Men jeg synes stadig, at øksen, den er lige det bedre. En farve mere. Boom. Point til samlingen. Super lækkert. Wither Skeleton. Nej, jeg skal sikkert spore en Wither, skal jeg ikke? God, vi lader lige kaninfoden ligge herinde. Nu har vi ikke noget til at... Der bringer mig held. Vi gemmer den lige herinde. Bare lige sådan bringer held. Det er meget godt. Et sharpness 5 svær. Okay, og den er rigtig god mod edderkopper, den her. Bane of Afterparts 10. Bam bam. Små leddyr. I kommer til at få røvfuld, hvis det er, jeg kommer for tæt på. Okay, der er lidt mere guld her, men jeg tror ikke, vi har brug for det. Jeg tænker, vi har farven. Vi har det, vi kom efter. Vi behøver ikke at loot deres mine helt igennem. Vi har det vigtigste. Vores dejlige point. Okay, jeg tror ikke, der er noget her.
Okay, men lad os gå ind til næste ø. Den ligger heldigvis dejligt tæt på. Vi skal se, vi har både et par blade, og så har jeg også noget harde clay, jeg fik her. Så vi skal bruge nogle flere blocks. Så skal vi se, falder det her sand ned, hvis jeg sætter det her? Det gør det ikke, for der er sandstøvn lige nedunder. Og hvor dejligt, jeg kan også bare falde ud af mattet. Og vi spawner heldigvis ikke så langt væk. Jeg har jo min seng. Har jeg min seng med overhovedet? Nej, det har jeg ikke. Så jeg spawner derovre, hvis det går helt galt. Okay. Det burde dog være til at leve med. Sandtemplet, det er jo sikkert også noget med mumier. Sandtemplet, det er en pyramide, er det ikke det? Det er en pyramide. Den er super. Der er også noget guld herude foran. Så er vi lige med. Gerne have de her skatte her. Jeg kan ikke huske, om vi kunne bruge guld til noget. Men det er en fancy blok. Så vi bliver nødt til at lige have den med. Kiste. Golden carrots. Dejligt spise. Og et par spectral arrows. Det kan godt være, at jeg skal til at bruge min bue en lille smule mere. Den er jo faktisk okay, selvom der ikke er så meget liv tilbage på den. Okay, dem her tror jeg ikke, jeg behøver et ur. Brød, vi har himlen. Jeg er jo gammel spider. Det er ikke. Men jeg kan da kigge op på himlen og se, at lige nu, der er det. Der er klokken cirka 7. Solen er på vej ned, men det er stadig lyst. Okay, så hvad er der hernede? Kaktus. Kaktusmob. Okay. Åh nej, den stikker. Den stikker rigtig meget, den der. Au. Ej, hvad er det for en lyd? Prøv lige at høre. Åh, jeg elsker lyden. Åh, hvad var det, vi skulle bruge 10 kaktus for et eller andet? Kan jeg huske henne hos ham villageren, vi kunne trade os frem til et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Okay, der er en spawner lige dernede under. Åh, oh, der er et skjold. Sådan. Skal se, ser jeg cool ud med det her skjold her? Jeg ser mega cool ud med det her skjold, jo. Prøv lige at dyrke mig. Det er stadig ikke sådan en mumie siger. Det er en slange. Jeg kan ikke finde noget at sige som mumie. Jeg ser i hvert fald bare sejret med det her skjold, er det jeg prøver at sige. Der er en farve mere. Bum, til pointsamlingen. Og vi har noget mere guld. Jeg ved ikke egentlig, om det er værd at tage med det her guld. Kaktushat. Ej, det er faktisk ikke... Det er ikke en kaktus. Det er bare sådan en kaktushat. Det kan vi ikke bruge til at bytte med. Så er det værdifuldt. Værdiløst hedder det. Ord, jeg kan det. Knockback svær. Jeg tror ikke, der er mere af det der, der lige er værdifuldt for os. Skal se. Er der andet herinde? Jeg har gået glip af. Der er sikkert på mobs mere, men jeg har det vigtigste igen. Vi skal ikke være grådige. Vi skal ikke gå efter alt, hvad vi kan skaffe herinde. Vi skal bare lige have det mest vigtige med, og det har jeg. Jeg har farven. Det ser så cool ud, det simpelthen derovre. Okay, jeg tror, jeg sagde, at jeg gerne ville hen til den savannaø derovre, men vi bliver nødt til at gå hen til det her tempel. Det ser jo så meget sejere ud. Okay, fart på. Og så hen og se, om der er noget herinde. Det er jo... Det er sådan et end-inspireret tema. Der er sikkert en masse shotguns. Så kommer vi op og flyve. det bliver forfærdeligt. Forhåbentlig er der elytravinger derinde. Det vil være cool. Så kan jeg flyve rundt mellem øerne, så jeg ikke behøver at lave de her broer. Okay, vi skal lige huske en ting. Når jeg bruger det her i stedet for bladene, så kommer der til at spawne mobs på det, når det bliver nat. Og det kommer til at blive nat, før jeg når tilbage igen. Så det er lidt uheldigt. det er lidt meget uheldigt. Især fordi jeg har ikke nogen fakler, jeg kan lyse den op med. Den bruger her. Ja, okay. Det bliver spændende, for at sige det mildt. Nå, forhåbentlig har han slået sådan noget fra, så det ikke spawner mobs andet end for spawners af. Det må vi lidt håbe på. Ellers så kommer den her bro nok til at være overfyldt med alle mulige monster, der gerne vil have taget livet af mig. Det håber vi ikke lige på. Okay, kan jeg lige få en landing på den her ø? Jeg har nu indtaget øen. Jeg har ikke noget flag, jeg kan sætte. Men jeg er på den ø nu. Der er flag deroppe. Der er sådan en banner. Mm-hmm. Se, tager man bare hovedet en gang. Banke, banke på. Hallo, Mr. Shulker. Jeg vil gerne lige væk, inden du rammer mig. Super. Der kom jeg ikke ned. Det var han. Jeg kan blokke med skjoldet jo. Skal vi se. Hvor kommer der en? Der kommer en der. Jeg ved ikke, om man kan blokke dem med skjoldet. Jo. Der blokkede jeg lige en der. Og en der. Okay, nu prøver vi lige at gå ind til kisten her, inden vi slår dem her ihjel. Ups, jeg faldt ned. Okay, vi slår dem lidt ihjel. Jeg har buen. Det er måske smart at bruge mod dem her. Jeg har ikke nogen pil. Jo, det har jeg. Her er de her spectral arrows. Nu kan jeg se dem igennem væggene. Jeg tror alligevel, de skader lige så meget som normale pile, så det er sikkert fint nok. Jeg har ikke meget liv. Spis sådan en der. Golden apple. Haps. Der.
Var det alle herfra? Der var nogen i underetagen også, men jeg tror, der var alle herfra. Der er en overetage. Se, er det her farverne er? Er det her, de gemmer skatten? Det er det! Næsten. Det er da forholdsvis, at de er fuldt derinde. Der er da et chestplate, der er bedre end det her i forvejen i hvert fald. Og der er et chestplate, der er diamond. Fire protection. Mhm. Det kan godt være, det er det værd at tage fire protection, måske hvis der vi skal hen til... hen til den der iløb på et tidspunkt. Ej, nu, vi har bare den, vi har lige nu. Det er sikkert fint. Sharpness 3 svær. Det er en del bedre end den økse, jeg render rundt med. Det er faktisk også bedre end det der. Bortset fra, hvis vi skal kæmpe mod edderkopper, så er det der svær nok bedst. Flere emeralder og guld. Kæmpe god hjælp. Respiration 3, Unbreaking, Protection og Mending. Okay, den tager vi lige med i gemmerne her. Så er den ikke på lige nu. Fordi ja, lige nu går vi lige og leger sej mumie. Men derefter, så tror jeg, at de er rigtig gode. Den er rigtig god at have med. Især hen til den Guardian der. Den bliver god at kæmpe mod. Fortune 3. Det er meget smart, hvis jeg skal mine diamonds på et tidspunkt. Men, eller kul. Ej, vi tager den til at mine kul med. Fordi de her diamonds, jeg tænker, jeg får ret meget diamond gear. Så jeg tror ikke lige, det er det værd. Dragon's Breath, det kan vi bruge til at lave potions ud af. Og der er lytrøvinger. Sådan. Vi kan flyve hjem. Det bliver rigtig godt, det her. Ah, okay, så kan vi sikkert komme op på toppen. Og så flyve hjem. Se, kan jeg nok dem med, mens jeg er i luften? Jeg tror, jeg nok lige, jeg kan. Se, blokker vi lige. Boop. Blokket. Og der er det her. Dø. Og falder jeg ned igen på et tidspunkt. Sådan. Dragehovedet. det er så hyggeligt. Jeg glemmer altid at tage de her dragehoveder, når jeg kommer op til de der skib. Fordi dem plejer altid at være sådan ude foran, og sådan hovedprioriteten for at gå derhen, det er bare for at få de der vinger. De her lytrevinger. Så jeg glemmer dem altid, når jeg skal hen til skibene. Men det er, prøv at se, det er super cool. Og så kan man lige aktivere dem sådan en redstone der. En farve mere. Den, hvad var det, lilla? Jeg ved ikke, hvad det var. Magenta måske. Lilla eller magenta. Den har jeg nu også med. Så det er super. Er der ellers andet her, end jeg burde tage med? Se, den der kan vi lige lave om. Jeg har ikke så meget plads i mit inventory jo. Jeg tror det ikke rigtigt. Jeg kan ikke lige huske, hvad der man kan bytte sig frem til. Men jeg tror, det er fint nok, det vi har der. Dragehovedet synes jeg næsten, vi skal lade blive. Eller skal vi tage det med som souvenir? Vi kan godt tage det med som souvenir. Sådan her. Tag det med. Så kan vi lige... jeg tænker, vi går op, og så kan vi se, om vi kan flyve hen til næste ø. Ups. Jeg skyder mig selv ned. Gør vi lige sådan her. Så prøver vi at flyve hen til jungleøen. Skal se, spawner der mobs? Det tror jeg ikke, der gør. Okay, så jeg tror kun, der spawner mobs for spawneren af. Det er rigtig godt. Og der er en kiste med et eller andet. Så er det lidt et dilemma. Skal man gå ned og se, hvad der er i kisten? Eller skal vi bare flyve derhen? Jeg tænker, vi flyver derhen. Skal se, hvad der er på den her Buddha Infinity. Jeg kan godt skyde mig selv et par gange med den uden at dø. Men det bliver... Der er en hest! Sådan, vi kan få en hest. Det var ikke så godt ramt. Men jeg kan også flyve herhen uden. Så det er sikkert fint. Ej, der er mange heste! Og der er en potion eller andet. Skynd mig lige at få gear på igen, hvis der er andet, der angriber mig. Ej, der er også kaniner. Det her, det er jo den sødeste ø nogensinde. Er det en god potion? Rammer de. Chester! Sådan. Give me a name. Hedder den det? Det hedder den. Den skal hedde Chester. Jeg er ikke i tvivl om, hvad den her skal hedde. Ej, og den har mælk, og den har... æbler, den har alle mulige guf her. Skal vi se, nu gemmer vi lige alt det værdifulde herinde i Chester. Og så håber vi virkelig på, at han ikke dør. Er det... for stort sats, måske? Ja, det er måske lidt stort sats. Vi gemmer det semi-værdifulde herinde i Chester. Sådan så hvis det er, han dør, så er det ikke verdens undergang. Men det er alligevel lidt uheldigt. Ja. Han får lov til lige at være pakkeæsel her. Det passer ham sikkert meget godt. Sådan der. Okay, hvad er der ellers herude på øen? Der er en kiste med... sadler. Og protection. Der er også en masse blocks. Det kan vi bruge. Ja, vi kan også bruge pindene. Så kan vi lave fakler. Okay, skal vi lige lave nogle fakler? Der var faktisk nogle kulblocks her, jo. Sådan der. Se. Bøp. Ind med de to. Så kan vi lige lave en stack. Nej, det kan vi ikke engang. Vi har kun... vi kunne næsten lave en stack. Sådan der. Okay, skal vi lige lyse op. Og selvom jeg tror ikke, der spawner noget. Hvad var det for en potion ting, den der? Jeg fik aldrig lige fundet den. Det er et kæmpestort træ, det her. Der faldt en ned igen. Det er også... Det regner med de her potions. Jeg bliver bare ikke ramt af dem. Også hvad er det bare for, at de skal distrahere mig, der ikke rigtig er noget.
Så er der heller ikke noget på den her ø her? Sådan en, en farve? Eller er det bare sådan en... jo, der er der dernede. Haha, det her var ikke hovedet engang, men jeg kommer ind. Hvad er det for et map? Se om vi kan finde den. Bare for at se, hvad det er. Er det en hest? Eller hvad skulle det der forestille? Åh, hvad droppede den ikke eller andet til mig? Eller var det bare et stykke kød, den droppede? Nå, der er en vej ned her. Ah, okay. Det var så ikke lige den hovedindgang, jeg fandt. Se, er det her? Det er et stykke træ. Nå, så man skulle sikkert grave træet væk, og så kommer man herned. Ja, okay. Jeg snød systemet en lille smule. Men jeg godtager det. Så er den orange farve gået fra, der skulle være hernede? Nej, overhovedet ikke. Der er den pinke farve. Det er også lige meget. Vi skulle bare have en farve. Og så er der name tag, så vi kan navngive Chester. Det er slet ikke dumt, det er. Og vi har også nogle lead, så vi kan føre ham med tilbage. Og der er der noget mere mad. Vi bliver fodret meget godt i det her map her. Jeg har al mad, jeg nogensinde kunne drømme om. Okay. Så kan vi komme op igen. Bruger vi lige lidt forskellige blokke, hvad vi lige har. Sådan der, vi er op igen. Okay, har jeg nok iron blocks til at lave en anvid? Det tror jeg ikke, jeg har, så jeg kan ikke lige navngive ham lige nu. Måske jeg har nogen tilbage ved basen. Hende på isøen derhen. Okay, nu laver vi lige en vej her. Det kan godt være, vi kan kravle op i træet og selv flyve over, men det får vi jo ikke Chester med derhen af. Så vi bliver nødt til lige at lave en vej til ham. Og så gælder det lidt om, at jeg håber på, at jeg kan ride lige. Og hvis jeg ikke kan det, så lever Chester videre i det næste liv. Ja, det er han glad for. Okay, kan jeg komme op her? Hvis jeg lige rider op af her, så burde jeg godt kunne ride op af øen og over, og forhåbentlig ikke falde ned noget sted. Åh, hvad er chancen for, at det kommer til at ske? Forhåbentlig rigtig høj. Nu må vi se her, hvor god jeg er til at ride. Så, ud på broen. Okay, intet problem indtil videre. Og så opad. Heller ikke så mange problemer. Og hop. Ej, det er han ikke så god til. Okay, der hjælper vi dig lige på vej her. Se, kan du hoppe herop? Du er ikke meget for det. Du er ikke den atletiske type. Det er også helt i orden. Det er jeg nok heller ikke selv. Skal vi lige, rydder vi lige. Skal vi lige passe på, at vi ikke falder ned. Sådan der. Og så burde vi kunne få dig nogenlunde tilbage i sikkerhed her. Skal vi lige se, jeg føler mig rimelig pakket her. Mumien på hesten med skjoldet, med alt muligt i hånden. Det er... ja, noget af et par, vi er her. Okay, kan vi lige komme rundt om træet, uden at sidde fast i det? Det kunne vi. Åh, er jeg ikke reddet tilbage til der, hvor jeg kom fra? Jo, godt. Jeg blev forvirret midt ude på, på ruten. jeg er en helt. Okay, vi skal gå ind til Sneøen selvfølgelig jo. Jeg synes da også, der var længere hjem, end jeg lige huskede. Så var vi lige reddet den forkerte vej. Det er ikke heldigt. Okay, kan jeg lige snige mig udenom her, og så stadig komme op? Det kunne jeg. Sådan. Okay, Chester. Stå lige der, mens der vil lige finde nok jern til lige at give dig et navn. Jeg har ikke noget jern lige nu, men burde der ikke være nogle blokke et eller andet sted herude? Jeg synes, jeg gik forbi en del jernblokke på et tidspunkt. Og jeg kunne også bytte de her pressure plates, men de giver bare ikke så meget, så jeg vil hellere finde rigtige jernblokke. Er der lige der? Det her også, vi kan mine, hvis det er. De giver bare bedre, de her iron blocks. Så er der en mere her, og vi skal bruge 3 blocks og 4 stykker jern til en anvil. Okay, så man har kun 4 stykker jern lige nu. Det kan vi i princippet få for pressure placen her, men vi har allerede 4 stykker jern. Sådan der. Og hvor har jeg gjort det nemtækket? Det har jeg lige der. Bum. Chester. Sådan der. Så har vi ham tilbage. Så der er nogen, der kan huske Chester. Så var han jo fra Matrix-sæsonen. Var det en 3 eller sådan et eller andet? Give me a name. Boop, Chester. Sådan der. Matrix-sæsonen 3, hvor jeg havde bygget sådan en... jeg var i gang med at bygge sådan en stor witch farm, som faktisk så rimelig cool ud, så vidt jeg lige husker. Og der havde vi altså også lige sådan et æsel der, som lige hjalp mig med at komme rundt med lidt forskellige stof, og bare var cool. Så han er egentlig dejlig at have med tilbage. Nu gemmer vi lige dragehovedet her. Smider vi lige der indtil videre, så vi lige kan se alle de souvenirs, vi får rundt omkring.
lytrevingerne, dem tager vi med, hvis der vi skal flyve hjem på et tidspunkt. Fortune pickaxen kan vi godt lægge her. Jeg tænker, at de her sådan mere eller mindre ressourcer, kan vi bare lige lade ligge her hjemme, sådan så jeg ikke tager dem alle sammen med, og så mister dem. Eller jeg mister dem ikke, for der er keep inventory på, men så får jeg bare fuld inventory, og så bliver jeg nødt til at droppe dem væk. Og så mister jeg dem lidt. Jeg har også alt for meget mad. Den der kan være meget smart, hvis jeg får en effekt, jeg ikke vil have. Golden apples er også rimelig cool. Det her tror jeg ikke, vi har brug for. Mm-hmm. Sådan der, så burde vi være nogenlunde good to go til en rejse mere. Skal se, tester. Det bliver nok lidt problematisk, hvis vi skal have dig med ud til øerne. Men må ikke det kan lade sig gøre alligevel. Skal se, hvor mange blocks har jeg? Jeg har ikke særlig mange blocks. Jo, jeg har lidt flere blocks end. Okay, det burde være rigeligt til at kunne komme ud. Jeg tænker, at næste ø, det bliver Hekseøen lige derude. Og så kan vi måske gå efter de to dystre bag ved mig på et tidspunkt også. Men det synes jeg, vi skal gøre i næste episode. Så, kunne du godt lide den episode, synes jeg bare, at du skulle give den et like. Håber i hvert fald, at du nød at se med. Hvis du gerne vil se med igen næste gang, og ikke er subscribet til min kanal, kan du gøre det lige nede under, så får du en lille opdatering, når der er smidt en video op. Det fungerer super smart. Ellers, så må du bare have en rigtig, rigtig god dag. Tak fordi du sidder så med. Farvel.